Så vi pakkede sådan set bilen, så sagde jeg, en time. Så pakkede vi helt bilen med alt, som jeg overhovedet havde. Så vi kørte vi op på hospitalet, så havde vi et normalt besøg med ham. Og i slutningen af besøget der, så blev vi enige om, at nu skulle Thor altså med os. Jamen, så gik vi stille og roligt fra hospitalet og satte os ned i bilen, og så sad vi og snakkede om, at er vi nu sikre på, at det er det rigtige at gøre? For vi vidste godt, at man selvfølgelig ikke bare må hente barnet, hvis det er blevet tvangsfjernet. Men vi mente jo, at der var en masse fejl og en masse misforståelser, og de skulle informere os før tid og sådan nogle ting. Jamen, jeg er bare glad. Nu er vi endelig samlet 24 timer i døgnet. Det var så rart. Det var første gang, jeg så hende smile fra siden fødslen jo. Hun har jo ikke smilet i de 10 dage. Så det betød også meget for mig. Jamen, det gjorde begge dele også, det var sammen med Thor.